IA's metoder var at bombe, skyde og likvidere bestemte personer, som var involveret i kampen om det selvstændige land. De dræbte kun få gange uskyldige mennesker, men ellers var det altid bestemte personer, som havde stor betydning i dette. Og så lidt om deres argumenter. IA's argumenter for at gøre dette var, at de ville have et frit og selvstændigt land, og handle med eget ansvar, og ikke hele tiden have et andet land til at bestemme over dem og sige, hvad de skulle gøre og hvad de ikke skulle gøre. Derfor danner de gruppen for at kæmpe lidt igen og vise, at de gerne vil have deres eget selvstændige land. Og så til sidst deres omfang. IA's omfang. IA rammer rigtig mange mennesker i både Irland og Storbritannien. Da masser af bomber er gået af i Storbritannien, er det påvirket også rigtig mange mennesker i Irland. Når IA foretager sig, så er der nogle aktioner, som de gør. Og alle rammer IA en rigtig stor del af befolkningen derovre. Og så vil jeg snakke om Stefan Amager Breivik. Og Breiviks metoder var, at han gik ud som en politimand, hvor han lagde en 900 kilos kunstskydningsbombe, som han fik, da han var ejer af et grøntsagsfirma, som han brugte til dække, for at købe store mængder kunstskydning. Så lagde han en bil og lagde den 900 kilos bombe ind i bilen, hvor han kørte ud til Højblokken, der ligger i regeringskvarteret i Oslo. Og derefter sprang han, og han kørte i en anden lejebil ud til Utøya, hvor han skød omkring, og i alt døde 77 mennesker. Og Anders Breivik havde tilladelse på at skyde leder af IA og være medlem af Oslo Klub. Hans argumenter var, at Breivik han går tilbage til 2. verdenskrig, hvor han fortæller om marxisterne og multikulturalisterne. De her, som han kalder dem, de har domineret den politiske scene, og ikke mindst medieverdenen. Breivik er altså ikke journalister, han kan slet ikke blive mediefolk. Jeg mener, at det er dem, der har spærret de ikke-europæere, de rigtige hvide europæere, inde i det, han kalder et fængsel. Altså, det man mener, at han selv er ligeglad med, at han er i fængsel, for han mener, at han er blevet født i fængsel, og han er blevet opvokset i fængsel. Altså, derfor han gjorde det, han gjorde. Han mener, at han sammenligner sig selv med Hiroshima-bomben. Altså, han siger, at USA dræbte jo masser af uskyldige mennesker, men kun for at spare endnu flere. Det var det samme med ham. Hvor han mener, at hvis han gjorde det, han gjorde, så kunne han stoppe en borgerkrigslignende krig, som Norge og resten af Europa ville blive kastet ud i, så det kostede endnu flere menneskeliv. Han mener også, at det ikke var uskyldige mennesker, han dræbte på Utøya, at det var politiske aktivister, som jo stod imod alt, det stod for. Så hans omfang var, at Breiviks omfang påvirkede især den skandinaviske del af verden. Altså, det var første gang noget den stort, der skete i Norge, og folk var rystet og skræmt over det, der faktisk skete. Så vil jeg gerne fortælle om det, der er Karl. Jo, altså deres metoder var jo rimelig simple. Deres metoder handlede for mest om bomber, selvmordsbomber. Altså eftersom de var en organisation, der troede de jo på, at hvis de offer sig for jihad, så kom de i himlen. Så det var, altså deres metode var på simpelthen. Ja, og så deres argumenter for det. Ja, altså den eneste grund, jeg sådan rigtig lige kunne finde også, det var, at de simpelthen troede så meget på jihad. De troede simpelthen så meget på hellig krig, at hvis de offer sig for det, og det de gjorde for det jihad, det var helligt, og det var retfærdigt, og det var retmæssigt, og det var det rigtige at gøre. Så er der lidt om deres omfang. Ja, deres omfang ramte altså hele verden, det gjorde de jo. Især efter angrebet på 9/11. Men det ramte især USA, altså at mest fordi den vestlige del af verden ramte det der. Men det ramte altså især USA, især fordi de havde så stort et had til USA, og de gik simpelthen så meget efter USA. Så ja, og så trækker jeg kort på, så skulle jeg også fortælle om 2. verdenskrig metoder. Nå, altså deres metoder, altså modstandsbevægelsens metoder, altså var sabotage af industri og jernbaner og likvidering af stikker. Hitlers illegale blade, de danske modstandsgrupper fik våben af englænder, samt til opgave at styrke altså agenter fra, altså engelske agenter. Så deres argumenter.
modstandsbevægelsen kæmper for Danmark for friheden og mod det danske nazistiske regering og den tyske besættelse. Og for at vise, de var på den allierede side ved at deltage i krigen og hjælpe England. Og så er omfang. Omfanget af den danske modstandsbevægelse. Altså, de reddede jo en hel masse jøder, ikke? Så de hjalp i hvert fald meget i jøderne med at transportere over til Sverige. Og ja, altså, det ændrede også synsvinkel på mange danskere, som så fik lyst til at hjælpe de her modstandsbevægelser. Så ja, det var det.